FGT Business Research er det mest sikre, mest erfarne og mest pålidelige valg, når det drejer sig om lokal, regional eller global telemarketing på B2B-markedet. Med et personale sammensat af dygtige phonere, professionelle tekstforfattere og skarpe projektledere har FGT siden 1987 skabt fantastiske resultater med målrettet telemarketing-kommunikation. FGT lever af de resultater og det salg, de skaber for deres kunder. På den måde er kunden altid sikret, at FGT's medarbejdere er dybt involverede og engagerede i at gøre netop deres projekt til en kæmpe succes. Kontakt FGT Business Research på 7020 7027 og hør, hvad de kan gøre for din virksomhed. FGT finder kunderne fra Kalundborg til Kina.